Sten, hvor omfattende tror du, er, eller vurderer du, at problemet med handlede kvinder er i lokalområder, som for eksempel Vandløs og Brøndshøj? Altså, jeg kender jo ikke specifikt til øh, lokalområdet her, men, men det vi ved er, er jo, at, altså, vi ved faktisk, at vi ikke rigtig ved noget. Vi ved, at der er cirka 5.500 prostituerede i Danmark. Det er et gæt det er et, et kvalificeret gæt, som søgestyrelsen lavede, men det er ikke et særlig præcist gæt, der er ikke lavet nogen reelle optælling. Vi ved, at cirka halvdelen af dem kan være udenlandske, også kendt som migranteprostituerede, det vil sige, de migrerer herfra og fra andre lande. De kan så være vidt forskellige. Nogle kommer fra Østeuropa, nogle kommer fra Sverige, nogle kommer fra, øh, fra Afrika eller fra Thailand. Det er så nogle af hovedgrupperne. Ikke? Og de har rigtig forskellige baggrunde. De migranter, de kommer her til for at tjene penge, blandt andet til deres fattige hjemland eller til deres familie eller sådan noget. Og mange af dem kommer her. Af egen vilje, af eget ønske. Nogle af dem bliver så udnyttet i en eller anden grad undervejs. For eksempel ved, at de betaler overpris for rejsen. Nogle har nogle rigtig dårlige rejseforhold, nogle har nogle rigtig dårlige arbejdsforhold her, men det er ikke det samme som at være handlet, at være tvunget eller være trafficked, at ligesom at blive tvunget til sit arbejde. For de vil ikke nødvendigvis hjem, de vil tjene deres penge, og så vil de hjem. Det, der er trafficking, og det, der er handlede kvinder, det er, når man virkelig bliver tvunget til det, og dem er der heldigvis meget, meget få af i Danmark. Både ifølge Rigspolitiet og ifølge Center mod Menneskehandel osv. Der er nogen, der siger 1%, og der er nogen, der siger 7%. Det er meget svært at sige at den samlede øh, gruppe af udenlandske prostituerede. Ikke? Og igen, det er meget svært ligesom at sige, hvornår man er tvunget, hvornår man er presset, hvornår man lidt presset, men stadig selv vælger det osv. Men heldigvis, de der skrækhistorier, som vi alle sammen meget, meget gerne vil undgå, og de mennesker, vi rigtig gerne vil hjælpe, dem er der rigtig få af. Til gengæld er der en større gruppe, som så har nogle dårlige arbejdsforhold, nogle dårlige sociale netværk. Dem vil vi meget gerne give noget rådgivning, noget støtte, og måske også hjælpe med at få et bedre liv, og måske også på deres egen præmisser. Hvordan ser du på, hvordan myndighederne netop går ind og hjælper og håndterer det her problem? Jamen det er jo både over, fordi man kan altid diskutere, hvad man kunne gøre bedre, og der er også nogle forslag til, hvordan man kan gøre det bedre. Og hvis, især hvis vi snakker om de udenlandske, så er der nogle konkrete forslag om, at man fx kunne give opholdstilladelse eller midlertidig opholdstilladelse til dem, som reelt har været udsat for vold eller tvang. Vi skal lige understrege, at vold og tvang det er jo altså ulovligt. Trafficking, mennesker er ulovligt, det er prostitution ikke. Så det kunne man godt altså, sige, at der kunne, der kunne den nuværende regering jo godt forbedre ved at, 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 at give noget opholdstilladelse eller midlertidig opholdstilladelse, ligesom man gør det i f.eks. Belgien. Og på den måde har man fået flere til at stå frem og sige, at der er altså nogle bagmænd, der udnytter mig. Og men så synes jeg, at vi gør en god social indsats, blandt andet ved Center mod Menneskehandel eller forskellige andre, der gør en god social indsats om at banke på og snakke med folk. Problemet er, at mange af dem, der banker på og vil snakke med de prostituerede, de har nogle fordomme både omkring, hvordan det er at være prostitueret, eller de har en fordom, som er politisk nedsat om, at det er et socialt problem. Ergo må de altså være socialt udsøtte, udsatte og nogle stakler osv. Og de har et hemmeligt formål, som de ikke altid siger til de prostituerede selv, om at få dem ud af prostitution. Det ved mange af de prostituerede godt, og de gider sgu ikke finde sig i at blive kaldt ofre. De føler sig som selvstændige, eller som, som nogen, der selv vælger, og de har deres stolthed. De vil ikke ligesom umyndiggøres og sige, at jeg skal bare hjælpes ud af det her. Så derfor så vil de ikke altid snakke med dem, eller derfor så rammer den der rådgivning nogle gange forkert. Det jeg kunne ønske mig er, at vi har nogle rådgivningscentre med støtte fra staten, som ikke har moralsk slagshed, som ikke siger, at det der er forkert, eller de her mennesker er ofre, eller prostitution er forkert. Ligesom for eksempel KFK Reden gør, som jo er en kristen organisation, der har en klar moralsk øh, dagsorden. Men at vi i stedet for støtter nogle, ligesom på New Zealand for eksempel, støtter nogle organisationer, der går ud og hjælper de prostituerede, som, hvor de prostituerede selv er med til at sætte dagsordenen. De selv er med til at hjælpe andre, og de selv er med til at skabe dialog. Tror du virkelig, at man kan gå ind og hjælpe uden at have en holdning? Og dermed også, han har sagt, skubbe den ene eller anden vej? Det synes jeg, der er meget almindeligt for hjælpearbejde. at man ikke nødvendigvis går ind og dømmer moralsk. Og jeg tror helt sikkert, at man kommer bedre i kontakt med de udsatte og med de prostituerede, hvis man ikke betragter dem som umyndtegjorte børn eller som nogen, der er stakkels og bare skal ud af det. Der er nogen, der er i klemme. Der er mange, der skal hjælpes, der er mange, der skal have støtte. Men der er det meget, meget vigtigt, at man møder dem i øjenhøjde, i stedet for at generalisere om dem. Det er jo en vidt forskellige gruppe, de prostituerede. Vidt, vidt, vidt forskellige fra alle mulige forskellige samfundslag. I stedet for at generalisere om dem, og i stedet for at komme med moralske pegefinger, så simpelthen at møde dem i øjenhøjde og sige, kan vi gøre noget for dig? Kan vi gøre det her bedre for dig? Er der et andet arbejde, du måske gerne vil have? Er der en efteruddannelse? Er der nogle andre ting? Hvad kunne du ønske dig i din situation? Hvad, er din sådan helt egen generelle vurdering af myndighederne eller politikernes tilgang til den her branche? Altså politikere er jo vidt forskellige, og mm. de politiske partier er jo også meget, øh, har både forskellige holdninger til det her, og også meget forskellige, øh, også forskellige holdninger internt og meget splittet omkring det. Ikke? Jeg er helt sikker på, at den dagsorden, der primært kommer på venstrefløjen i øjeblikket, som hedder, at man skal kriminalisere forskellige dele af det, enten det er sexkunder eller prostitution i det hele taget, det, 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 er at skyde sig selv i foden det tvinger det under jorden ligesom det kom i Sverige. Det gør ikke prostitution mindre eller efterspørgsel mindre. Det er der er ikke nogen data der tyder på at det er blevet i Sverige heller. Det eksisterer stadigvæk bare uden for rækkevidde for de sociale myndigheder og for politiet. Politiet både i Sverige og Norge er blevet til fjender for de prostituerede. De skal gemme sig for dem, for ellers så kommer de jo snuppe deres kunder og prøver mm. at ransagføl. Nogle af dem holdt op med at bruge kondomer og sikker sex, fordi at politiet bruger kondomer som bevismateriale. Ej. Og det er jo en katastrofe. Så derfor synes jeg det er fuldstændig oplagt at det man skal gøre er at have det op i det åbne, få nogle ordentlige, regulerede arbejdsforhold på bordeller og eskortbrugere, hvor vi simpelthen stiller som stat og som samfund, stiller nogle krav til de her arbejdssteder og siger, prøv at høre, der skal være tilbud om rådgivning. Det er helt frivilligt, men der skal være tilbud om rådgivning, forskellige slags rådgivning, både til de prostituerede, sådan set også til kunderne. Der skal være noget respekt, der skal være sikker sex, der skal være sådan og sådan og sådan. Man kan sætte nogle arbejdsforhold, ligesom i et hvert andet erhverv. Og det tror jeg er det, der skal til for, at man hjælper. Det er, at man skaber nogle gode arbejdsforhold, man skaber noget værdighed og myndighed hos øh, sexarbejderne, og så samtidig så siger man, og nu gør vi altså tingene bedre, nu stiller vi nogle krav for, hvordan det her skal foregå. For på den måde kan vi undgå udnyttelse, vi kan undgå, at der er nogen, der bliver tvunget eller bliver presset på den forkerte måde, vi kan undgå, at, øh, at der er nogen, der sidder og ikke får den rådgivning, de skal fordi de gemmer sig fra autoriteterne, ligesom det sker i Sverige eller Norge. I stedet for at stigmatisere en udsat og diskrimineret gruppe yderligere i stedet for at stigmatisere dem på den måde, man ligesom kommer med og siger, du er en stakkel, du er et offer, du gør noget, der er moralsk forkert, du ved det måske ikke selv, så lider du bare af falsk bevidsthed, hvis du er enig med mig. Det, sådan, sådan er retorikken nogle gange. I stedet for at stigmatisere dem, så støt op om dem. Så hjælp dem, og så giv dem nogle gode arbejdsforhold i øjenhøjde, hvor de selv er med til at kunne ændre på deres hverdag og deres øh, arbejdsbetingelser. Tror du nogensinde, at øh, regeringen kunne blive enige om et eller andet? Godt. Det går af på, hvilken regering vi har, men ja, jeg håber, jeg synes der er meget politisk øh, grød i nogle forskellige ting. Og øh, jeg, kan, jeg kan se blandt andet, at, øh, at øh, der er nogle, øh, altså, den nuværende regering er ved at sætte nogle midler af til noget forskning om, hvem er de prostituerede i, og hvad er det for en øh, baggrund, de har. Og det mangler vi den viden. Vi ved næsten ingenting. Vi har nogle anonyme spørgeskemaundersøgelser, som ikke bliver til ret meget viden. Tværtimod det bliver mest af nogle fordomme. Så vi mangler noget god viden og nogle undersøgelser. Det er det første skridt. Ja, jeg tror godt, at vi kan blive ved med at hjælpe og hjælpe bedre, og vi skal helt klart især hjælpe de udsatte, det vil sige både dem, der er udenlandske og dem, der er udsatte blandt de danske. Men vi skal også huske at nuancere. Der er mange forskellige slags prostituerede, mange forskellige arbejdsforhold. Der er nogen, der er mere i klemme end andre. Lad os satse på at hjælpe dem, der er i klemme. Det er nu ufatteligt, at man ved så lidt om den branche. Det er trods alt verdens ældste erhverv. Ja, nu har jeg jo ikke været med fra jordens start, start men så jeg ved ikke, hvad der er det ældste, men det er i hvert fald gammelt, og det har eksisteret i mange kulturer, i mange forskellige former, der gør det også i dag. Men vi har meget lidt viden om det, vi har en masse meninger om det. Det første, man skal gøre, det er altid at høre på de prostituerede selv, på de udsatte selv, dem, man vil bestemme over. Lyt til dem med respekt og med lydhørighed og med ydmyghed, og så kan man få en dialog i gang. Tak fordi du kom. Selv tak.